Skal du droppe mig en orb, Pukas? Du er så fucking krævende, du er. Yes. En meget sød grotte. En rotte. Nå, på Steam! Nej, du har ingen idé. Jeg sad bare og kiggede på dit fucking Discord-profilbillede, ikke? Og så begynder du bare at snakke fucking rotte, og så snakker du om din kæreste. Hvad, har I ikke lært noget, eller hvad? Jeg har købt. Vent. Det giver mening. Sæt dig hold en minuskill. Ej, i topper! Ej, bare. Jeg skulle vente. Jeg havde ikke mere museplads, jeg var ved at smide en musse over. Okay, nu Jens, det er klar for den. Hello there. Midt. Amdi. Ej, en for sig. Topper, ikke Palace. Minus 17. Jeg kan lige, jeg kan skyde! Skyd ham ikke for helvede! Bonus! Ja, Jeg spiller vi stadig med Gabi. det var smart. Fuck, det er 84. gang du er good timing her. Nej, han er ikke bedre. Nice. Lol. Midt ude i det fucking åbne. But I cannot see. I'm legally blind. Lukas! Fuck, Jan bag dig! Han så ikke Lukas. Jeg synes, vi skal ofre kvinden og smide ud over. For bedre held ud. Jeg flasher hende, sgu da. Ej, tipsy, du ved ikke hvor gammel. Ligesom jeg flasher børnene fra børnehaven. Jeg har den bedste timing. Jeg ved ikke om Nu du skal I sataneme se, hvordan man får et hurtigt kill. Det her så jeg på stream. Hvis det er fucking Yes. Tak for det. Hvad synes du om den nye Zeus i CS2? Du må ikke være mere fucking ligeglad. Jeg vil Men at du kan sætte fucking strøm til en smoke. Zeusen bliver jo fucking overpowered. Nej, du kan. Det var troll, Jan. Nå. Nej, du har ikke set videoen. Hvad? Giv den flash eller et eller andet. Jeg holder lige monster. Ja. Jeg sender mig lige her. Det skal jeg klare. Jeg elsker til hentai. Ja, nydeligt. Kommer donut. Hold op, mand. Fuck, jeg lægger. Hvad fuck, man? Hold kæft, ring, mand. Det er fucking nydeligt. Nej. Han er jo crazy. Giv ham kontrakten. Smid bord ved lortet. Men... Okay, giv bord hans kontrakt tilbage igen. Eller nogle gange skal vi en pisse lang tid kamp. Nu er vi sgu i gang. Det vidste jeg godt. Bullshit, de vandt på tennis. Vi er i gang, Jens. For helvede. 4. Tak, bank. Bare tak. En low. Jeg ligger derinde nu. Nå. Ja, Ja, du nok at trukke alligevel. jamen, hvad skal jeg gøre? Bliver pushet 3? 3. Ja, det er okay, man. Jeg giver down timeout. Nej. Bare gå nu. Han vinder alligevel. Kæft, det er jeres skyld. Ja. Ja. Ja, også måske overstatement. Hvad for er her over din kæft? Prøv lige at lade lige ned. Klap. Not right now. Jan, du har lige... Luk røven! Jeg er rimelig sikker på, at jeg hørte forkert. Ja, sjov. Nej. Det var pushet, eller hvad? Nej, Nej. det er allerede her, det er lidt svært at komme væk. Jeg er bedre. Nå. Det var så fedt. Fuck, hvor er de dårlige! Alligevel er jeg nødt til den død. Fuck, hvor er de dårlige! Hvad skete? Nej, I skal se. Nico, hvad gør du, hvis jeg køber en deal? Skyder dig.